Sidder I også og røvkeder jer? Er der virkelig ingen spil i Danmark, der er værd at spille? Er Ludo virkelig det sjoveste spil her? Ikke længere. RGC præsenterer Tættere på! Det er fantastiske sjove spil, der går ud på, at man er 3 mand per hold. En af mændene eller kvinderne går så væk. De 2 andre vælger så 4 mådekort. Modstanderholdet vælger så 1 af de 4 mådekort. Det andet hold vælger så det andet. Tommelfinger. Kind. Bagefter vælger man så et billedkort. Og billedet er penis. Det er en konkurrence mod det andet hold, så det gælder om at tegne hurtigt. Parat, start, go! Det hold, der bliver først færdigt, kan råbe stop. Og når det bliver sagt, så skal begge hold stoppe med det samme. Men man skal sørge for, at man har tegnet ordentligt, så det, man har tegnet, kan blive gættet. Det er yderst besværligt, så det gælder om at holde fokus. Stop. Når der så er blevet op stop, så kommer 3. manden tilbage. Han får nu chancen for at skynde sig og gætte, hvad de har tegnet. Han grubler og grubler. Og til sidst kommer han med et svar. Det er en myresluger. Hvis han svarer forkert, så har modstanderholdet 10 sekunder til at gætte, hvad det er. Penis! Korrekt! Man får 1 point for hver sejr hver runde. Spillet kan fortsætte lige så lang tid, man har lyst til det. Tættere på er et spil, der er i aldrene fra 16 til uendelighed. Men I skal ikke tro, at det er det eneste spil, vi har. Vi har også tæt på alderen 7-15 år, for dem, der ikke kan lide beskidte ord. Tæt på at for børn, der godt kan lide at lege og synes tegn og gæt er for nederen. Kun for børn.